I skal gøre, det er, at I skal tage ned og træde på elastikken på midten med den ene fod. Og så skal I holde godt fast i elastikken her, fordi nu er det jo til, hvor vi skal til at lave noget, det vil sige at have strukket elastikken. Så holder I albuerne let bøjet og hænderne foran kroppen. Okay? Set fra siden, så betyder det altså, at I står på den her måde og ikke på den her måde. Så let foran kroppen, og så er det en ganske simpel øvelse i at løfte armene op til siden og ned igen. Stille og roligt. Ja, glimrende, så tager vi lige en tur med. Op til siden og ned igen. Det, der man skal være opmærksom på, lige som et keypoint, når man laver den her, det er først og fremmest, at håndleden ikke kommer til at hænge på den her måde. Så man gør altså en indsats for at holde et lige håndled, eller et neutralt håndled, som vi kaldte det, og så holde det her lette bøj i albuerne samtidig. Og man kører en lille smule frem foran kroppen, det er helt fint, det må I også gerne prøve. Glimrende, super godt. Åh, oh, du havde ikke tjekket det ordentligt. Det var håndtaget. Det var håndtaget. Godt. Det ligger lige op til, at vi tager den næste øvelse her.